Jeg får mange spørgsmål, og det vil jeg gerne svare på. Og et af dem, det var, tager du ud til folk og laver din terapi? Og svaret er ja, men så betaler man fra, jeg tager hjem fra, til at komme hjem igen. Så det er jo, man betaler for transporttiden, ikke? Men der er nogen, der vælger, at jeg kommer ud, og det kan være, fordi de, der er forskellige grunde, det kan være, fordi de er kendte, og de vil ikke ses i nærheden af min klinik, og så foretrækker jeg at komme ud, eller at de er handicappede på en eller anden måde, og at de vil gerne have, at jeg kommer til dem, fordi de føler sig mest trygge på den måde. Og det er der intet i vejen for, det kan jeg nemt gøre, det kan vi nemt arrangere. Vi kan også arrangere sessioner over Skype, som og det kan nemt lade sig gøre. Jeg har klienter både i Jylland, i udlandet, og det er der intet i vejen for. Jeg har sågar prøvet at have et par, hvor han midt i forløbet fik sig et job i Afrika. Og der sidder hans kone her i deres lejlighed på Sjælland, og han sidder nede i Afrika, og vi har hver vores Skype-forbindelse, og der sidder jeg og laver parterapi på den. Så det kan også lade sig gøre. Så der er næsten ikke nogen begrænsninger. Og jeg kommer også hjem til folk.